God, Mass. Oh, helvede, mand. Kasper Nørgaard, I vinder 3-1 i dag og på udebane mod BK Klitten. Hvordan ser du kampen i dag? Jeg har en sløj start i første halvleg, både jeg også i anden halvleg faktisk. Og så vi spiller os op. Vi er faktisk rigtig stærke. De er rigtig stærke i første halvleg, hvor de vinder mange dueller. På grund af vinden, den er det, de er vant til at spille med, tror jeg. Jeg snakkede med min far om herinde, at vi tog ud, at når vi andre leger med min legetøj i gamle dage, så sagde jeg altid, at det var mit legetøj, de skulle lade det være. Og sagde han til mig, Kasper, luk dine øjne, så kan du se, hvad der er dit. Det gør jeg så jo. Der var ingenting, det var helt mørkt jo. Men i dag, der åbnede vi vores øjne og tog alle tre point, så det var rigtig stærkt. Ja, du scorer selv til 1-0. Som du selv siger, efter en lille start, hvor jeg er lidt presset mod slutningen af første halvleg. Scorer du til 1-0, kan du lige tage os igennem det mål? Ja, men jeg starter målscoring for os, ikke? Og Bakken har en rigtig godt løb, og jeg tror, jeg er 3-4 meter bag deres forsvarsspillere, hvor jeg simpelthen vurderer, at jeg er rigtig hurtig her i forhold til ham. Og jeg råber tidligt og siger, at jeg spiller mig i dybden. Så jeg får den i dybden og løber forbi ham egentlig. Egentlig lidt nemt, altså, vil jeg sige. Altså, så får jeg den til højre skøjten og ydersiden. Og løber den ind over målmanden. Det er stærkt. Altså, det er rigtig stærkt. Det er du meget tilfreds med? Ja, det vil jeg sige. Det er en rigtig god start på sæsonen. Kasper, det var jo, ja, nu siger du selv en god start på sæsonen. Det er ikke kutyme for Herning Fremad at vinde første kamp i turneringen. Men, hvad er næste mål nu for Herning Fremad? Nej, men altså, jeg vil sige, at det er ikke kun tyngde, men vi har haft nogle af de unge med op og spille sammen med nogle af os, de store og stærke her. Så de har lært lidt, de unge der, og det viser gode tegn. Og jeg håber da, jamen jeg siger, top 3 skal vi i hvert fald være i slutningssæsonen. Tillykke med det, Kasper. Tak for det.